Med InDream VR201 vinduespudserobotten vil arbejde med at pudse vinduer blive meget nemmere. Pakningen indeholder naturligvis en udførlig brugsanvisning. Mikrofiberklude til rengøring af vinduerne. Et stykke netledning. Plastringe til fastgørelse af mikrofiberkludene til vinduespudserobotten. Et stykke fjernbetjening. Selve vinduespudserobotten. Og robottens strømforsyning. InDream VR201 vinduespudserobotten er nem at betjene. Sæt den på ruden. Tænd for robotten på kontakten. Og aktiver den med fjernbetjeningen. Robotten vil køre op til toppen af vinduet og rengøre vinduet helt til bunden. Når den er færdig, udsender den et signal, så man nemt kan sætte den til næste vindue. Imens kan du nyde en dejlig kop kaffe eller udføre andre gøremål, mens arbejdet med at rengøre dine vinduer bliver effektivt og smukt udført.